Apple introducerede i dag iPhone 15 Pro og iPhone 15 Pro Max, som er designet med letvægts titanium, der er stærkt og holdbart. Det nye design har også afrundet kanter og en personaliserbar aktionsknap, der giver brugerne mulighed for at tilpasse deres iPhone-oplevelse. Kraftige kameraopgraderinger giver det tilsvarende 7 Pro-objektiver med enestående billedkvalitet, herunder et mere avanceret 48 MP hovedkamerasystem, der nu understøtter den nye superhøjopløselige 24 MP standard, den næste generation af portrætter med fokus og dybdekontrol, forbedringer af nattilstand og Smart HDR samt et helt nyt 5x telefotokamera, der kun findes på iPhone 15 Pro Max. A17 Pro giver næste generations gamingoplevelser og pro-ydeevne. Den nye USB-C-port er forsynet med USB 3-hastigheder, op til 20 gange hurtigere end USB 2, og sammen med nye videoformater muliggør det kraftfulde pro-workflows, der ikke var mulige før. iPhone 15 Pro og iPhone 15 Pro Max vil være tilgængelige i 4 nye smukke finish: sort titanium, hvid titanium, blå titanium og naturtitanium. Forudbestillinger starter fredag den 15. september, og der vil være tilgængelighed fra fredag den 22. september. Her er nogle af de nye funktioner i iPhone 15 Pro og iPhone 15 Pro Max. Letvægts titanium design med afrundede kanter og en personaliserbar aktionsknap. Kraftige kameraopgraderinger med det tilsvarende 7 Pro-objektiver med enestående billedkvalitet. A17 Pro-chippen med next-gen gaming-oplevelser og pro-ydeevne. Ny USB-C-port med USB 3-hastigheder til kraftfulde pro-workflows. 4 nye smukke finish: sort titanium, hvid titanium, blå titanium og naturtitanium.